Jeg vil starte lige med at rose alle dem, der er stået frem og fortalt noget, der er så smertefuldt, og for nogle mennesker, de slet ikke kender. Det synes jeg er helt, helt, helt fantastisk. Det viser bare, hvor stærke I er, og hvor langt I alligevel er nået, trods for, at I har været udsat for noget så grusomt, som et seksuelt overgreb er. Der har været nævnt en masse ting. Mange af jeres forslag tager jeg med, både for til vores retsordfører, men også når vi skal lave en national handlingsplan. Så jeg har virkelig brug for, at I skriver. Altså, vi ikke være søde at skrive jeres forslag, jeres idéer til mig, så vi kan gå videre med dem i de fora, vi skal forhandle det her hjem. Og så, Vanne Maria, du spurgte i forhold til, hvad gør man med pædagogerne? Der var en ny undersøgelse, der viste, at pædagogen stort set bruger næsten halvdelen af sin tid på at sidde og dokumentere, registrere, akkreditere, lave planer. Og det sker jo, fordi at Christiansborg har ekstremt meget behov for at kontrollere og kontrollere og kontrollere så meget, at tiden går fra det, de er uddannet til. Derfor skal vi afprogressere som noget af det første, når der kommer et regeringsskift. Det tror jeg er ekstremt vigtigt. I forhold til Ayo, som du fortæller med dommene, og der er der også andre, der gør. Jeg har altså for eksempel aldrig forstået, hvorfor en skizofren mand, som har skubbet til en sygeplejerske under en bæltefiksering, kan få en behandlingsdom på livstid. Men at en, som er så syg, at han er pædofil, ikke kan få en behandlingsdom, som varer mere end de to år. Og det tager jeg også med mig, det skal I vide. For det synes jeg også er en måde at gå ind og behandle andet, end at bare sætte et lukket rum, men sige, at selvfølgelig så skal vi også sikre, at det ikke sker igen. Så får jeg lige lyst til at runde af med, der var flere, der nævnt i forhold til førtidspension. Jeg ved godt, det er ikke en valgmøde, men vi er bare nødt til at også være klar over, når man giver skattelettelser i virkelig store, store beløb, så er der jo nogen, der skal betale. Det er der jo. Vi ved jo, at kommunekassen er tom. Vi ved, at førtidspensionisterne i dag med regeringsoplæg skal være i udviklingsforløb i 22 år med en lav ydelse. Vi ved, at kasserne er så stramme, fordi at der ikke er nogen penge. Man ikke satser på forebyggelse. Man ikke gør noget for at komme ofrene til seksuel misbrug til hjælp. Så sandt som sagt, så begynder ting at vælte, at der er det bare rigtig vigtigt at sige, at holde fast ved, hvem er det, der står i den situation, at vi er begyndt at tage penge fra de mest udsatte, fra vores velfærd, der hvor vi skal gøre en forskel for vores kommende generation, fordi at de rigeste skal have skattelettelser. Derfor så håber jeg også, at I også lytter til os, når vi herfra siger, at der er nogle ting, vi kan gøre, anderledes, men det kræver selvfølgelig, at vi kommer af med regeringen. Så jeg har jo mange gode forslag, men så længe jeg ikke har et flertal for det, ikke? Det kan godt være, Peter i dag synes, det er en rigtig god idé, men det gør han jo ikke, når vi står nede i Folketingssalen. Tak for det. Tak. Og en slutoplæg fra Karen Hækkerup. Jeg vil sige tak, fordi jeg måtte komme, og tak, fordi I ville se mig. Som jeg sagde aller indledningsvis, så er ofre for seksuelle overgreb noget, der ligger mig rigtig meget på sinde. Og det har selvfølgelig også påvirket mig, at møde den storm af vrede og uforståenhed over for den holdning, jeg har omkring forældelsesfristen. Jeg vil sige, jeg vil tage det med tilbage, at jeg vil sikre mig, at ofre kan få lov til at indgive en anmeldelse, at man som politi modtager en anmeldelse og spørger ind til, hvad man gør i de sager, hvor der foreligger tilståelsesager eller hvor der er beviser. Jeg vil rigtig gerne arbejde videre med det, men som jeg har sagt rigtig mange gange snart, så tror jeg ikke, at man kan nå derhen, at man vil kunne få rejst sager, der er 40 eller 50 år gamle. Jeg vil gerne tage de her ting med mig, fordi jeg kan godt forstå den vrede, som I sidder inde med. Jeg tror, der er forskel på, hvad for nogle muligheder vi bliver givet her i livet. Der er nogen, der bliver født hos forældre, der er rigtig gode til at tage sig af dem, og hvor der økonomien er i orden, og hvor det falder en let med lektierne, og så er der andre, som bliver født på en vej, der er noget mere stenet. Og de børn, der bliver født på den stenede vej, og som har et hårdt liv, de skal vide, at i et velfærdssamfund, der skal vi have råd til, at vi tager os af dem. At de af jer, som er den ene eller den anden årsag, har behov for psykologhjælp, eller for førtidspension, eller for flexjob, at i et så rigt samfund som vores, så skal sådan nogle mennesker, som har særlige behov, og som har været udsat for sådan nogle grimme ting, som I har, I skal selvfølgelig hjælpes. Det synes jeg siger sig selv.
Der er nogle ting, vi ikke har fået talt om i aften, og som jeg vil sige, jeg også synes, det er vigtigt, at vi arbejder videre med. Vi har overhovedet ikke nævnt kvindelige pædofile. Det er et område, jeg synes, at vi bliver nødt til at få mere viden om. Fordi vi taler rigtig meget om de her mænd, men vi taler meget lidt om kvinderne. Måske fordi vi ikke kan forestille os, at en mor kan gøre noget så slemt. Men jeg tror, vi bliver nødt til at forske mere i det. I det hele taget har vi behov for mere viden, og vi har behov for mere forskning. Der er en, der har 30 sekunder nu. Der var en, der nævnte hjemmesider og chat. Jeg havde besøgt nogen forleden dag, som sidder over vores chat-sider, hvor folk sidder og skriver med hinanden. Og hvor de så sidder lynhurtigt og forsøger at få fat i børn. Selvfølgelig børn, der har det lidt skidt, fordi det er jo meget nemmere at komme ind til, eller de udgiver sig selv for at være børn, for at komme i kontakt med dem. Vi bliver nødt til at få nogle regler for, at nogle af de her chat-sider skal overvåges. Vi bliver nødt til at have lovgivning omkring det. Vi ved, at nogle af de her pædofile sider er forbudt i Sverige, det er ikke i Danmark. Det betyder, at vi hoster rigtig mange sider, også svenske sider. Men jo mere og mere og mere, der ligger af det her, jo flere mennesker bliver også draget ind i den her følelse af, at det her det er normalt. Og derfor så skal vi have fokus også på, hvad der foregår på nettet. Jeg kan se, at min tid er gået, så tak for det, jeg måtte komme. Og har I nogle spørgsmål eller ting, I vil, så er I også rigtig hjertelig velkommen til at skrive til mig. Tak til Karen Hækkerhund. Og så får Peter Skorup æren af at være rosinen i pølseenden. Kanelo? Jo, tak. Og tak for en interessant høring. Jeg synes, det var en god idé at få de her mange korte spørgsmål, og så vi fik mange på banen, i stedet for det var også heroppe, der sad og snakkede, fordi det kunne vi sikkert have gjort hele aftenen. Uden problemer. Og vi kunne også have snakket skattelettelser og ufinansierede skattelettelser. Og det synes jeg ikke, jeg vil gøre, udover lige at sige... Når jeres elregning stiger, når benzinen er høj, koster mange penge, når rentefradraget falder på husene, så er det jo alt sammen noget, der gør, at man kan finansiere skattelettelser. Altså for alle. Det, altså bare lige for at sige, at når vi i øjeblikket går og snakker, eller nogen, Willy Søvndal og også Øslem, snakker om, at det er ufinansierede skattelettelser, og det er derfor, der skal spares nogle steder, så kan jeg bare sige... Det er ikke så på grund af skattelettelserne, fordi de er finansieret. De er jo finansieret ved, at vi kan trække mindre fra på vores hus i rentefradrag, at vi kommer til at betale mere for strøm, alle sådan nogle ting og sager. Men bare lige det, og så vil jeg ikke sige mere om det. Maria forstår jeg fuldt ud som pædagog. Jeg har selv en lille knægt på 3,5 år, der går i børnehave, og der er også mange børn om få pædagoger, og hvordan skulle de have overskud til eventuelt at få set på, om der kunne være, ikke fordi jeg tror, der er nogen, der er blevet krænket der, men hvis der nu var, hvordan skulle de have overskud til det? Og hvad vil der ske? Ja, der vil måske ske det, at forældrene bare trækker barnet ud af børnehaven over et andet sted. Nej. Blandt andet, men også fokus. Men det er vilkårene, og det må man jo så ude i kommunerne, der bestemmer de her normeringer, og ser på, hvor kan der føres flere penge hen. Det må man jo tage udgangspunkt i, og sætte ressourcer af til det, for at skabe overskud og overblik. Det synes jeg, man skal gøre. Lisbeth og Ayo, synes jeg jo, begge to var inde på sagens kerne, når vi snakker incest, når vi snakker seksuel misbrug af børn. Det er, at det skal være en følelig straf, der kommer til dem, der bliver ved med at misbruge børn, og det skal være muligt at rejse en sag. Og til dem, der argumenterer imod at ophæve den her forældelsesfrist, jamen kan I ikke i det mindste se, at hvis ikke man kan få domfældt vedkommende, der har krænket det ene barn, så er der jo meget ofte tale om gengangere, der krænker andre børn. Så kan man jo på domfældt vedkommende i en anden sag, eller en tredje sag, eller en fjerde sag. Men det at lukke fuldstændig af, som det er i dag, når man er fyldt 28 år som offer, det er godnat, og det skal vi have ændret, og det skal vi have stemt for nede i folketingssalen. Vi skal ikke have snakket om, at der skal en anden regering. Det kan man gøre allerede nu. Bare den regering, der sidder nu, og for eksempel SSF, vil være med til det, så kan vi gøre det. Så derfor skal vi gøre det. Tak til Peter Skorup. Her. Så har Pernille Pernille Gyllensø har lovet at lige lave en kort opsummering af aftenen.
Jamen, sådan der. Jamen, som I har opdaget, så har jeg jo bidt mig fast på jer. Og jeg følger jo det her op. Når det bliver klippet sammen, så har jeg jo hele referatet af høringen. Og så ved jeg jo, hvad vi skal snakke sammen om. Og nogle af tingene bliver taget op efter et valg. Det er jo meget naturligt, fordi der er jo nogle ting, I først skal gennemføre, hvis I sidder i regeringen. Men som du siger også med for eksempel det der med forældelsesfristen, hvis vi kan rejse det forslag så hurtigt som muligt, så skal det gøres. Og det følger jeg jo selvfølgelig også op på. Så vil jeg ikke sige så meget andet, end at jeg synes, at det er super fedt, at I vil være med. Og jeg synes, det er fantastisk, der er kommet så mange mennesker, der er berørt af det her, uanset om de har været overgreb igennem eller ej. Så synes jeg, det er et vigtigt signal at sende til politikerne og til samfundet, at det her det er noget, vi er rigtig mange mennesker, der bekymrer os om. Og det skal vi da altså tage stilling til i forhold til de børn, der er udsat for det lige nu. Det er hver tiende barn. Det svarer ifølge dansk statistik til 122.000 børn. Udover det tal, der mangler vi stadig et samlet billede af de voksne med senefølger. Det er altså sindssygt mange mennesker i Danmark, i lille bitte Danmark, der har været udsat for det her. Så jeg håber, at det er i orden, eller jeg er sådan set ligeglad, om det er i orden, for jeg kontakter jer uanset hvad igen, og så prøver vi at arrangere noget ny høring eller nogle interviews, sådan så vi får fulgt op på det. Tak for i aften. Tak for en rigtig god debat.